Mit navn det er Anders Mangsgaard Nielsen. Jeg er chefingeniør her på D10-platformen. Det vil sige, at jeg har det overordnede tekniske ansvar for hele møllen. Her i D10-projektet, der gør vi noget nyt. Vi samler alle fagdiscipliner under et og samme tag. Det gør, at den daglige interaktion mellem fagdiscipliner bliver rigtig nem. Det betyder også, at vores beslutningsproces er meget kort. Når vi har et problem, så får vi det hurtigt løst og kommer videre. Det, som driver mig personligt, det er at være med til at etablere en helt ny platform, som det her D10-projekt er. Det er ikke bare en ny mølle, men det er en helt ny platform. Og det er virkelig luksus som ingeniør at få lov til at være med til det. Det er virkelig noget af det, der giver mig et glæde i hverdagen.